Hejsa, jeg er Kasper V. Rasmussen fra 180-12. Efter vi så filmen Steinway Sons, der fik vi stillet til opgave at ligesom lægge en figur eller en model ned over virksomheden. Der har jeg så valgt den her, eller disse 3 figurer, som handler om vækstfasen og modningsfasen, og ligesom hvilke udgang der er for modningsfasen. Og hvis vi starter ud med vækstfasen, så er det det man ser i starten af filmen, med at Steinway han starter ud med at lave sine klaverer. Man ser at han får et stigende afsæt. Han får nogle flere medarbejdere, der ligesom er hans sønner. Så får han også nogle flere produkter, som ligesom er nogle flere klaverer, som udvikler hans klaver, ligesom produktudvikler. Og da hans ene søn, han bliver forfulgt og rykker til USA, der er hans søn åbner også øjnene for, at de ligesom kan komme til USA og sælge. Og det er ligesom vækstfasen for dem. Så kommer de så ind i modningsfasen, hvor deres afsæt det ikke er lige så stigende. De bliver mindre omstillingsparate. Det vil sige, at de ligesom bliver bundet fast til kun Manhattan og Hamburg. Derefter så er det også nogle store omkostninger med alle de der. Der var meget med nogle fagforeninger, som strejkede der, som også gav dem nogle større omkostninger. Også kompleks organisationsstruktur, det er også meget der med lidt mindre omstillingsparate i forhold til. Og her det de så fokus på, det er også meget produktudvikling, som man også havde i vækstfasen. Det kørte de så videre med i modningsfasen. Og modningsfasen, det er ligesom mulig udgang, det er at de ligesom bare kunne gå tilbage og dø, eller ligesom forblive i modningsfasen, eller reaktivere sig. Og der vil jeg faktisk vælge at sige, at de ligesom forbliver i modningsfasen, fordi de har meget fokus på at produktudvikle, og ligesom holde deres kunder til. De er ikke sådan rigtigt, de går ikke bare tilbage og dør, men de kommer heller ikke ud med helt nye produkter på den måde. De forholder sig ligesom i overklassen, og ligesom bliver ved med at sælge til deres målgruppe.